Seriously? Hvordan kan jeg ramme så dårligt? Ej, nu skal vi have prøvet noget her engang. Kom den i nærheden, Frederik. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, man skal spise chips. Han knockede ham deroppe. Ja. Han er død. Knockede en til. Nok til højre for ham, den anden du knockede, altså fra din vinkel af. Mellem den hvide isbil og nogle af de andre vrag, der ligger der. Rune. Han ligger og gemmer sig. Han er slået mere nu. They don't like us sniping, dude.